Hej. I dag der skal vi kigge lidt på SDA og SCL-kommunikation. Og til den slags, der vil vi tit bruge sådan noget som sådan en lille skærm her. Det her er en OLED-skærm på 0,96 tommer. Den er mindre end... Den er på størrelse med de gamle mobiltelefoner, hvis der er nogen, der kan huske dem. Jeg vil også vise jer, hvordan man bruger... Samme kommunikation på sådan slags her. Det her, det er jo et LCD-krystal. Jeg har en løs en her. Jeg viste jer en tidligere. Og de har jo... Skal vi se, om vi kan vise den. 16 pins, som I kan se der. Okay. Hvorfor så det? Det her, det er gammeldags seriel kommunikation. Hvor... SCA og SCL er en moderne digital kommunikation. Forskellen er den måde, dataen bliver sendt og modtaget på. Og der er faktisk også en forskel i hastigheden. Og mange vil måske sige, at den nye det er jo den hurtige måde, men det er det faktisk ikke. Den gammeldags metode her, det er faktisk den hurtigste. Problemet med den nye her, eller... Fordelen med den nye, det er ligesom, hvordan man ser på det, det er, at jeg kan tage den her skærm, og jeg kan tage den her skærm, og 10 andre, måske nogle sensorer, alle mulige forskellige moduler, der kun sender simple signaler, og koble til de samme to ledninger. Hvis I lægger mærke til, lige nu har jeg en Arduino tilsluttet her. Det er svært at se, men der er rent faktisk kun 4 kabler forbundet. Og sætter vi lige strømmen til her. Bare for at demonstrere, den virker på 4 kabler, og den vil begynde at vise tekst om et øjeblik. Der, så er der lys i. Det er måske svært at se, hvad der står, men det er et øverste, der står mit navn, og nedenunder der er en scrolltekst. Sådan, det er faktisk et navneskilt med en tekst, der ruller ned under skærmen. Og det foregår alt sammen kun ved hjælp af 2 kabler. De 2 andre, det er jo... Den ene, der er det jo 5 volt strøm, og den anden, det er jord. Der er nogle ting, vi skal vide, før vi kan bruge det her til noget. Vi skal vide lidt om, hvordan det hænger sammen, og jeg har fundet et, det her det er et tilfældigt billede på nettet, jeg hiver op her. Nu skal vi lige se, om vi kan få det her. Sådan der. Det her, det illustrerer meget godt, hvordan det fungerer. Hvor U1, som vi skriver her, det er egentlig det, vi skal se som vores Arduino-enhed. Det er den her i vores tilfælde. Man kan også bruge mange andre mikroprocessorer, men vi bruger jo Arduinoen, som vi kender. Og så har vi de her ting her, og I kan se op foran her. Det er måske svært at se, men der står U2 slave, U3 slave, U4 slave. Det er fordi, du kan rent faktisk forbinde ting på de samme 2 ledninger. I kan se, der er en SDA-ledning og en SCL. En clock og en data, som de også bliver kaldt. Og alle Arduino'er, de er faktisk udstyret med de 2 pins. De fleste, der står det på. Men for eksempel, jeg har et projekt her, hvor jeg bruger en Pro Mini. Og der bruger jeg rent faktisk den her skærm. Den lille, jeg lige vidste jer. Den sidder normalt der. Men der står ikke noget på Pro Mini'en, hvor de her port er. Men det kan man så slå op. Tak Google igen. Der er selvfølgelig nogle tegninger, og man så kan teste de her port. Det, man skal være opmærksom på, og der, hvor de fleste folk de løber ind i et problem, når de råder med det her, det er, at det kode, man finder og slutter til, det virker ofte ikke. Og 9 ud af 10 gange, så er det fordi, man har en forkert adresse. Ligesom en ting, der bliver tilsluttet netværket, så har... ting, der bliver tilsluttet netværket, en IP-adresse og en MAC-adresse. Det har de her også. De har ikke en IP-adresse som sådan, men de har en MAC-adresse. Den MAC-adresse skal være unik, og der må kun være en på netværket, det unik betyder. Så det vil sige, at den her hedder 1, for eksempel den her hedder 2, og den her hedder 3. Og så kommer vi ind på det. Jamen, hvorfor de her så langsommere? Det er fordi, den her sender kun data til 1 og siger for eksempel, 1 har du noget at sige? Og så svarer den nej. 2 har du noget at sige? Nej. 3, ja, jeg har noget at sige. Okay, forfra 1 har du noget? Og så kører den hele tiden. Det går selvfølgelig meget stærkt.
men du kan tilslutte op til 256 enheder på den her kæde, og 256 enheder på én kæde, det kan godt løbe op og gå hen og blive et problem. De ting, vi skal bruge det til, det er maks 10 enheder eller sådan noget, og der vil vi aldrig nogensinde have et problem med hastigheden på dem. I det her tilfælde, der har de sluttet et par modstande på. Dem ignorerer vi. Vi bruger dem ikke. Fordi vores enheder, de får strøm separat. Og I kan se, det er det eneste, de illustrerer her, det er, at de har en strømkilde tilsluttet og to modstande. Glem det. Det første, vi gør, når vi får fat i sådan en enhed her, det er, at vi slutter den til. På bagsiden af det her krystal, der kan I se, der sidder sådan en ligesom et lille print. Det gør der ikke normalt. Der sidder den bare sådan ud. Så til sammenligning, kan I tydeligt se forskel. Det her print, det gør jo, at jeg kun har 4 ben i modsætning til den anden her, hvor jeg har 16 ben. Og når jeg køber sådan en enhed herhjemme, så står der nogle gange noget med adresse heromme bag på allerøverst. Det kan I ikke se på skærmen, men den adresse, der står, er nødvendigvis ikke den adresse, den har. Og jeg har endnu ikke oplevet, at det har stemt. Men det, der står, det er, at hvis den adresse, jeg har her, jeg skulle bruge 2 af de her skærme, så har de som regel samme adresse. Så kan jeg ikke bruge dem. Eller de vil bare vise det samme hele tiden. Og det er jo lidt ligegyldigt så. Så kan jeg lade den modstand af, der sidder der, og flytte den over på den anden. Så skifter jeg adressen. Men hvad er den nye adresse så? Til det, der skal vi bruge en portscanner. Så lad os sige, at vi lige har tilsluttet den her. Vi kender ikke dens adresse. Så er det, at der findes noget på nettet, der hedder en IC eller I2C-scanner. Det er egentlig I2C. Egentlig også en adresse der. Men jeg fandt den her inde på Arduinos egen hjemmeside. Vi går ikke igennem koden. Vi tilslutter bare vores enhed, fordi vi er bare interesseret i at få adressen. Gør lige om et kabel. There we go. Og så venter jeg bare lige til, den er startet op. Og jeg kan se, så nu er der lys i. Så uploader jeg bare den her til Arduinoen. Og den uploader nu. Den skulle lige kompileres. Det gør den der. Så. Done uploading. Og skærmen, den er frossen nu. Den duer faktisk ikke. Den duer fint. Den viser bare ikke noget. Men det jeg gør her, det er, at jeg åbner min CL-monitor. Og så skriver den I2C device found at address 027. Det er så vores adresse. Så tænkte jeg, nu tager jeg da bare lige den her fra, fordi jeg ville da egentlig også godt lige vide adressen på min anden enhed. Skal vi se. Skal jeg have tilsluttet det rigtigt, så den hvide, den går til SCL. Og den grå til SDA. Så de skal på. Sådan der. Og så har vi den lilla, i mit tilfælde her, af jord. Og noget strøm. Nu er den tilsluttet, så scanner den om lidt. Og der fandt den en ny adresse, den hedder 3C. Og det er jo klart, det er den her enhed. Og sådan kan man få sin adresse og opløse på alle de enheder, man har. Skal vi lige i hvert fald lige knap af her. Sådan. Når vi så kender vores adresse, og vi egentlig vil have dem til at gøre noget, så alt efter hvad det er for en enhed, så skal man jo bruge de rigtige biblioteker og de rigtige software. Nu har jeg taget den fra igen. Det var måske lidt dumt. Jeg slukker min Arduino. Og vi sætter dem til igen, så den går, den gik til SDA-RSL. Yes. Godt. Og så strøm på. Der. Den her, den viser ingenting. Det kan I se. Jeg har selvfølgelig fundet en OLED
testbibliotek, men jeg har så skrevet lidt om på programmet, så jeg ikke selv kan bruge det til noget andet. Men et af de store problemer var jo som altid at finde adresserne. Testbibliotek, jeg bruger det fra Adafruit, og den har jeg installeret. Jeg laver en separat video, hvor I kan se, hvordan man installerer de her biblioteker, man finder på net. Men når den er installeret, så laver den faktisk en lille map hernede under eksempler, der hedder Adafruit. Det er SD1306. Og der er to kommunikationsmuligheder. Der er en I2C og en SPI. Og SPI bruger vi ikke, eller SPI. Vi bruger I2C. Så det er klart, det er jo den, vi kigger på. Og det, der er vigtigt at vide, det er skærmstørrelsen. Nu ved jeg, at den her, det er en 128x64 pixel skærm. Så det er jo den, der jeg skal bruge. Hvis man har en anden skærm, så er det vigtigt, at man vælger den korrekte størrelse. Og finde størrelsen ikke til din skærm, jamen, så skal man finde et helt andet bibliotek, der passer til de her størrelser. Når vi har åbnet den her, så er der et eksempel, man kan uploade og køre. Det eksempel har jeg bygget lidt om på, og så har jeg lavet mit eget eksempel her. Og du kan se, at den inkluderer SPI. Vi kunne egentlig tage den fra, vi lader den bare være. Den inkluderer også Wire, den bruger vi heller ikke. Det er fordi, det var en del af et andet eksempel, hvor man ligesom bygger ud. Så hvis du mangler plads, så slår man den fra. Det vi bruger, det er den her Adafruit GFX-H og Adafruit SSD1306. De passer nemlig til de her små OLED-skærme. Højden skal lige indtastes her. Nu er det en 64 pixel skærm. Det vil sige, at der er 64 pixel i højden. Så det er det, der skal stå der. Og så er du faktisk færdig. Der er lige en ting. Der er den her adresse her. Det er den, vi lige brugte portscanneren til at finde. Vi uploader bare. Det, der er hernede i Void, du kan se, loopen, den gør ingenting, men vi afslutter vores setup med at vise main display. Og main display, den fungerer ligesom, hvis du vil have skrevet inde i CL-kommunikation, bortset fra, at vi har et display foran. Så man kan ligesom forestille sig en menu, og så bruger man text color til at definere farverne på skriften. Nu på de her skærme, du kan se, nu lyser den her. Og den viser rent faktisk det, jeg har skrevet her. Farverne på skærmen, der er noget, der er gul, og der er noget, der er blå. Det er ikke noget, jeg kan ændre på. Det eneste, jeg kan ændre på, det er, om det er negativ eller positiv. Og negativ, det betyder, om man farver hele firkanten ud, og så teksten er det sort. Eller om man gør, ligesom jeg har gjort her, hvor man har hele skærmen sort, og så farver man teksten. Det er det, man definerer her ved black and white. De her skærme her, de er tit monokrom. Og det er den her også. Men det er ikke rigtig monokrom, fordi det er blå og gul. Men du har stadigvæk kun to farver. Sort og den farve, den nu viser på skærmen. Jeg kan ikke skrive hvid nogen steder. Bruge farven hvid, mener jeg selvfølgelig. Og jeg kan ikke bruge andre farver. Jeg kan bruge de farver, der er defineret i hardwaren. Og det er en af de der begrænsninger, vi har ved det her. Men det er også rigeligt. Det er fandme da fedt. Lad os kigge på vores LCD. Den her. Den er noget anderledes end andre LCD'er. Fordi når man køber de her hjem, det her det er egentlig en lille oversætter, jeg har løjet på heromme på bagsiden. Og den oversætter signalet fra den her CL-kommunikation til vores moderne digital kommunikation. Den har et problem, fordi vi har jo en standard her i Europa, hvor de her pinde, de gør noget forskelligt. Men når du køber sådan en her hjem fra Kina, så er der byttet rundt på. Så det vil sige, her, der skal man være opmærksom på, hvad for nogle pinde, der bliver brugt til hvad, og så skal man selv definere dem. Der følger ingen manual med til sådan en bandit her. Men de har en PDF-fil, man kan downloade, og der kan man se, hvad de har sat deres til. Og så derudfra, så kan man redefinere, jamen det er jo forkert, fordi RX-pinden, det er jo vores nummer, det her tilfælde 1. Og så kan man sætte dem rigtigt. En anden ting, det er at finde det rigtige bibliotek. Jeg bruger et, der hedder Liquid Crystal underscore I2C. Men det er et eller andet, der hedder, det er en fyr, der hedder F. Jeg ved ikke, hvad hans F, det står for. Frank, måske.
Malpartidas New Crystal Library. Der er et link til den. Og jeg skal også nok link i beskrivelsen her under videoen. Men de eksempler, der er med i biblioteket, de virker ikke. Nu prøver vi at tilslutte den. Og vi slukker for strøm fra Arduinoen. Og skal vi se, om vi kan huske det. Grå, det var jord. Og brun, det var 5 volt. Og hvid, det var SCL. Og den der SDA. Så, nu er den tilsluttet. Vi sætter strøm på. Den vil selvfølgelig forsøge at sende programmet til den her skærm. Det vil ikke virke. Der vil ikke ske noget ved det. Regner jeg ikke med i hvert fald. Det der skal foregå, så det er jo så, at vi skal have uploadet det her program her. Og alt det her, det er faktisk, ja, alt det der, det er bare definition, fordi det her hardware, det passer egentlig ikke sammen, men vi skal have skrevet softwaren om, sådan det kan snakke sammen alligevel. Det er ikke noget, jeg kan tage æren for. Men en ting, der er vigtigt, det er, at den adresse, der står lige der, det var den, vi fandt før med vores scanner, og den hed 0x27, det er en hexadresse. Så den har vi ændret. Så har jeg lavet to linjer her. Jeg har den her, det er så bare mit navn, og den her, det er så den tekst, jeg har til at rulle på den nederste linje. Vi har noget her, vi definerer, at den her, den er 16 felter bred, og den er 2 felter høj. Det er også vigtigt at vide, for ellers ved softwaren ikke, hvad den arbejder med. Og så har vi ellers bare et standardprogram, og det er egentlig bare almindelig C, så det kan I tage hvor som helst fra og putte ind. Og så uploader vi det. Og selvfølgelig skal den lige kompilere først. Og vi venter, og så uploader den. Og skærmen slukket, og den tændt igen. Og mit navn står der, og den tekst fra den nederste linje, den scroller hen over bunden. Selvfølgelig skal man ikke bare bruge dem her til navneskilte. Ligesom mange andre ting, så bygger man dem tit ind i komponenter som dem her, og monterer dem steder, hvor folk egentlig faktisk kan få noget brugbart information eller noget data, som de kan reagere på. Mange steder kan man bruge dem til sensorværdier, og det er egentlig det, jeg bruger dem til. På den her, der aflæser jeg nogle sensorværdier. Jeg har nogle knapper, der kan gøre nogle ting, og så kan jeg egentlig se på skærmen, om det er tændt eller slukket. Og det er væsentligt for mig at vide, hvis nu den motor, jeg tænder, at jeg kan, og jeg ikke kan hverken se eller høre motoren, at jeg ved, at den er tændt. Og det er så det, jeg kan se på den skærm. Det var alt, hvad jeg havde i dag. Tak fordi I kiggede med, og vi ses næste gang.